Jeg vil vise, hvordan man kan differentiere i Inspire Cash-softwaren i noteapplikationen. Så jeg tilføjer en noteapplikation, og jeg starter med at definere den funktion, jeg gerne vil differentiere. Så jeg indsætter lige et matematikfelt med Ctrl-M eller Command-M på en Mac. Og lad os sige, at jeg gerne vil have, min funktion hedder fx. Så jeg skriver fx, og nu skal jeg definere min funktion, så jeg skal skrive kolon lige med. Og det er en lidt grim funktion, den består af en brøk med polynomier, både i tæller og nævner, så jeg skal have fat i en brøkskabelon. Der går jeg herover i den fane, der er markeret med en åben bog, og så er der en underfane, der hedder matematikskabeloner, og der kan jeg i hvert fald finde en brøkskabelon. Sådan, nu kan jeg bedre skrive den op. Og i tælleren skal der stå x i 7. Og så skal jeg lige pil til højre for at komme ned. Minus 2x i 5. Sådan. Og i nævneren skal der stå x i 2. Pil til højre for at komme ned. Plus 1. Sådan. Enter. Så har Inspire registreret, at jeg har lavet en funktion, der hedder f af x. Ja, så vil jeg gerne differentiere funktionen, og det betyder, at jeg vil gerne finde f mærke i x. Jeg indsætter lige et matematikfelt med Ctrl-M eller Command-M på en Mac, og så ville det jo være dejligt, hvis man bare kunne skrive f mærke af x, men Inspire kan ikke håndtere den her f mærke notation, så vi er nødt til at gøre det på en anden måde, så man kan for eksempel vedtage, at de differentierede funktioner hedder fm, fm for f-mærke. Hvis funktionen hedder g, så kan man jo kalde den gm for g-mærke. Så jeg definerer mig en ny funktion, fm af x, og så kolon lige med, fordi jeg er ved at definere den. Og det skal jo være differentialkvotienten af f af x. Så nu skal jeg have fat i differentialkvotient-værktøjet. Det finder jeg herover i menuen i værktøjsfanen og i den undermenu, der hedder beregninger, det er nummer 6. Og så er der en, der hedder calculus, nummer 4, og differentialkvotient. Så det er den, jeg vælger. Så kommer der en skabelon frem, som man skal udfylde. Herinde i parentesen, der skriver man den funktion, der skal differentieres. Det var jo f af x. Det skriver jeg bare f af x. Og her skal jeg skrive navnet på den variable. Den variabel, jeg differentierer med hensyn til. Og det var jo x. Så. Og så trykker jeg enter. Så er den blevet differentieret. Og nu vil jeg jo gerne se, hvordan den ser ud. Så inde i et matematikfelt kan jeg nu skrive fm af x. Og så ser jeg, hvordan den ser ud her. Den ser jo lidt voldsom ud. Der er også et lille mærke her, der er sådan en advarsel. Hvis jeg klikker på den, så står der noget om, at domænet af resultatet kan være større end domænet af inputtet. Og det handler simpelthen om, at min funktion her kan have en definitionsmængde, som er mindre end den afledede funktion. Men det er klart, at den afledede funktion giver jo kun mening i, i de værdier, hvor, eller i de x-værdier, hvor funktionen f også er defineret. Men jeg tror nu ikke, der er nogen problemer lige her. Ja. Inden jeg går videre, så vil jeg lige højreklikke inde i fm af x her. Fordi så kan jeg lige skifte pilen til et lighedstegn. Sådan. Det ser lidt pænere ud. Ja, og så lad os sige, at jeg gerne vil beregne differentialkvotienten i 2. Det vil sige f mærke af 2. Jamen, så kan jeg bare skrive fm. Det var jo et mærke af 2, enter, så bliver det regnet ud. Så kan jeg skifte pilen ud med et lighedstegn. Og hvis jeg hellere vil have, have vist resultatet som et decimaltal, jamen, så kan jeg bare holde kontroltasten nede, når jeg trykker enter eller kommandtasten på en Mac. Sådan. Så differentialkvotienten i 2 af den her funktion er altså 47,36.